Hej så alle sammen, og velkommen til denne video. I dag skal jeg gå Akali top, og jeg spiller Blind Pig. Og jeg er sammen med Master Yi, som der er også. Ja. Så. Men jeg er mod en counter, jeg er mod Renekton, så det er ikke så godt. Jeg skal nok klare den. Ja, skal nok. Mega pro. Send that is my friends. Spilleren skal imod en counter. Ej, der er to. Vi har Morgana, og de har Morgana, og jeg har Master Yi, og de har Master Yi. Ej, Jins dansen var der griner. Hej Renekton. Nå, men så må jeg bare spille safe. Altså sådan jeg mod en counter, så må jeg da bare spille safe. Oh. Jeg tror altid dem, det kan godt være det lyder noobet, ikke? Ja. Men jeg tror altid dem, der har skin i PvP er fucking syge. Skins wins. Jeg har skin. I know. Jeg spiller bare super safe. Ja, det er derfor jeg spiller safe. Nå, men jeg var lifesteal, så han fik ikke så meget ud af det der. Han mistede nok. Han mistede selv nogle liv af det. Jeg kan bare vente til Minis, der kommer hen til mit tower. hvad fuck laver jeg? Hvad fuck laver den? Sorry. Gik den ind i tower? Jeg kunne ikke gøre noget. Wow. Ej. Nej, det gider sgu ikke. Fuck, hvor akavet alligevel. Ja, ikke? Så dør man bare lige foran alle seerne. Men heldigvis så ved seerne, at det var en bug. At du ikke kunne bevæge dig, så den bare gik ind i tower. Oh, nice! Du fik ham hen ved hans frø. Eller din frø. Lav ind på vores side. Nu har jeg lige betalt min regning, eller hvad man skal sige. Ja, oh god. Skal jeg hjælpe dig? Altså, jeg får sådan... Kan du lige vente til at få alt?
Ja, kan jeg godt. Så kan du også lige, Kan jeg også lige komme i level 5. Ja. Så, what the fuck, så den der? Nå, nice, de fik Esro. Altså, det går okay det her game, og jeg tror bare, jeg spiller rigtig safe. Og så venter jeg bare på en gank, og så kan det være, at jeg kan komme lidt foran. Fordi, altså, jeg er sådan set den eneste, der har brug for et gank. Jeg har ult nu. Men det er den også. Ja, det er fint nok. Jeg sgu mene noget. Måske. Han er lige warded, Han ved, du er der. Bare farm noget imens. Han ved, du er der. Jeg fik lige ondt i hovedet. Ja, der er han igen. Marseille er her, pas på. Ja, jeg er noget væk.